Hej og velkommen tilbage til World of Tanks. I dag skal vi videre køre i min Cromwell, men først vil jeg lige starte op med at undskylde for at jeg ikke har uploadet så meget op siden, men i dag har vi tid til. Desværre. Jeg håber selvfølgelig stadig, at jeg har kunne se tilbage på noget af det, jeg så har lavet og nyde det. Jeg vil også fortælle, når vi rammer 100 subscribers eller 100 abonnenter, så vil jeg starte sæson 2 op af Game Dev Tycoon. Så det er i hvert fald noget at se frem til der. Men lad os komme i gang med min Cromwell og se, hvordan det kommer til at gå. Dejlige britiske Cromwell. Vi går ind på mappet Richeye. Som I kan se, så har jeg slået X5 fra, da det skabte nogle mærkelige problemer, når jeg skulle prøve at optage osv. i nogle forskellige ting osv. i spillet og sådan noget. Men ja, vi ses ind i kampen. Så er vi kommet ind i kampen, og det bliver spændende at se, hvad vi kan lave af ravage herinde. Forhåbentligvis noget godt. Jeg undskylder også, hvis der er kvalitet, måske er lidt dårlig på en mystisk måde, men ja, det finder vi ud af. Lad os se, jeg prøver at få køre over i B7, må det blive cirka. Sådan er der kun mig og en LC'er, der er på suicide mission. Eller, LC'erne er på suicide mission, jeg er ikke. Vi har også en AT2 og britisk tankeskvart at følge efter. Vi burde have været op over klippen op i hvad skal man sige, områderne heroppe. En Churchilletter, vi har spottet. Vi er ikke kommet, nej. Vi ser, om vi kan komme rundt her og så ned. Lidt lag, til synlærende. Lidt weird, men fair nok. Okay. Nice. Det var lidt weird det der. Vi vil lige skulle have en teammate der. Lad os prøve at stoppe op og tage ham her. Så er han i hvert fald ude. Nu har vi en VK der kommer ned efter os. Tak ned her, ja. Og frem. Sådan. Ligger vi lige og kan. Formentlig får vi ham til ud, før han tager os ud. Det gør vi. Sådan der. Så er i hvert fald til to ud af holdet indtil videre. So far, so good. Så er det bare med at skynde os op af en der deres arti kan ramme en. Men undskyld at betyde mig, fordi der lag der lige kom der. Det skal jeg lige finde ud af, hvad det er, der sker det problem, at pengen lige pludselig. De har sparet to år, men så sidder jeg på 500 penge. Lidt mærkeligt. Jeg har oplevet det før. Jeg synes, at når folk bliver spottet. Jeg ved bare ikke lige, hvad der sker, og de sidder på benet. Wow. Jeg måske ikke i kontakt med. Hvis vores venner derovre kan hjælpe os, så er jeg sur. Jeg kører simpelthen så langt, som jeg simpelthen kan skyde os. Lidt noget lort af vores vores venner ikke. Okay, glitch i år. Sådan der. Men det er ærgerligt, at vores venner ikke kunne hvad skal man sige, kunne nå at skyde Churchillen, altså et storm. Okay, nej. Det er simpelthen en curve, han er på, så giver måske mere mening, hvorfor det var, at han ikke kunne nå at skyde. Men jagtpanser 4'erne burde i hvert fald have mulighed for at skyde Churchill, før var han kunne skyde mig, da de holdt to dernede. Men ja. Spændende at se. Men vi er til at vinde det her. Så er der nogen, der holder op i skoven op i F3, F4. Det er lige en team damage, det der. Det var rent. Ja. Artig. Så jeg bliver rundt for at se, hvad der sker på kortet. På 1S er ind mod en helter.
som man ikke kunne ramme. Trist. Suicide mission. Okay, hver eneste person bare der hopper over på, bliver kørt i stykker for fuld. Stændig, det var da, ja, trist. Lad os se om de to T'er, de kan tage den elektrode der, hvis vi tager rigtigt. Eltro. Alex. Noget, et mærkeligt navn. Meget mærkeligt navn, jeg ikke kan udtale. LS. Kroos. Noget. Det nægter jeg bare at udtale. Det er et mærkeligt navn, der ikke skal udtales. En til fire britiske T der. Lapsine. Skulle være pænt god, faktisk. Hvor den er ekstremt hurtig og har en 100 i hvert fald en helt vild kanon, der kan one-shot rigtig mange af de her tiers, der kommer op imod. Så der er en god shot ikke at fjolle rundt i eller lolle rundt i. Men jeg ser, det er kun AT2'eren, der er tilbage. Kan han ramme ham? Det kunne han godt. Nice. Så er der vel. Og så er der skyder med K i efter ham. Det er lidt weird, men ja. Det kan vi igen se, at briterne har et rigtig godt frontal panser her. Bouncer af to gange træk på ham nu. Hvis vi ikke kan smide på ham her. Se en bouncer her, og så en, der har scratchet den over her. Fat, at den så ikke er penetreret her. Men skud må simpelthen have tabt den så. Penetreringsværdi er samme op i et tårnrum, vi kan se her. Den er 49 dernede, jeg kunne simpelthen ikke gøre noget ved ham. Og igen, en scratch her. Og så en herop, det var da. Ja. Altså det britiske T der, nede i de lavere tiers, er efter scene meget tværk at gå igennem. Endnu en, der bouncer af på ham. Her. Det er og en HE inden for en skunmantle. Det tog formentlig kanonen ud, men om ja. Jeg håber, jeg kunne lide den her lille video her. Den var dog ikke så langt, men om det var lige til første gang. Men jeg vil også selvfølgelig lide det, og så videre. Hvis der er, så vil jeg selvfølgelig gerne like og subscribe og skrive i kommentarfeltet. Og husk på, at når vi rammer 100 subscribers, så kommer sæson 2 op af Game Dev Tycoon. Men vi ses snart igen.